Sidste 2 minutter. Vi kører. Rigtigt. Ja, fint der. Ja, rigtigt. Kommer du bare igen. Jab med venstre, ja. Du ligger der bare derinde. Hold nu dine parader. Også når du går frem. Ja. Paraderne op til siden. Du ved, de kommer udefra. Sådan der, ja. Rigtigt. Og jabbe. Kom først, Martin. Kom det sidste. Sådan der, ja. Rigtigt. Super. Kom. Ja, rigtigt. Ned med hagen, når du går frem. Og ude på afstanden igen. Ja, rigtigt. Godt, kom så, drenge. Godt, det der. Et halvt minut. Op med brændem. Kom så. Kom, jabbe. Ja, rigtigt. Gør dig lang ud på venstre. Kom, Martin. Kom nu. Sidste. 10 sekunder. Og tid.